Velkommen til. I dag skal vi tænke den nye Spider-Man opdatering ud ind i Fortnite. Miles Morales er kommet som skin, og det ser ud til, at han ikke er helt alene. Spider-Mans Biffy Webshooter er kommet tilbage igen, og de er vildt sjovt at svinge sig rundt i, især fordi man kan tage sin våben frem, inden man lander og få nogle sindssygt fede kills med dem. Hvis du endnu ikke har abonneret på kanalen, så skynd dig ned og tryk på abonner-knappen lige under videoen. Det er gratis, så kunne være mega fedt. Husk at bruge koden i Item Shop, hvis I skal have nogle af de nye Spider-Man skins, der er kommet. Tak til jer, der bruger den, og lad os selv sparke i gang med videoen. Og jeg har altså taget Spider-Man skinnet på, som I kan se. Og så skal vi altså ind og finde de der webshooters der. Dem kan man finde sådan overalt, så jeg tror de sådan okay nemme at finde. Og så spørgsmålet bare, hvorhen vi skal lande. Måske Frenzy, det er nok et meget godt bud, så lad os prøve at hoppe ned til Frenzy. Måske også Slappy, fordi der mener, man kan købe det over, hvis det er, men jeg tror, det er nemt nok at finde. Og det her Spider-Man skin her, det fik jeg tilbage i, jeg mener, det er chapter 3, sæson 1, var det en del af Battle Passet. Der fulgte også den her PX med, som I kan se, nede i højre hjørne. Og så er der glideren her, det er også en Spider-Man glider. Så det er totalt Spider-Man tema, ligesom det skal være. Og så skal vi ellers bare have nogle sindssygt fede kills med de der webshooters der. Og det er så sjovt, man kan tage en svum frem, inden man lander. Det gør altså helt meget. Lad os se, om vi er heldige at finde den. Der er ODM gear. Det er altså stadigvæk spillet. Nogle test herop. Nej, det var der ikke. Så får de poppet de her miniserier. Der er ikke til SMG. Kan du godt se med. Måske er vi heldige, at den ligger herovre. Der er en spiller. Hvad med dig? Tilbage op med dig. Har du noget spændende? Nej, du har heller ikke nogen shotgun. Midkill kan vi tage. Så indtil videre har vi ikke fundet det. Havok, den kan vi også godt se med. Nogle test herop. Det ser heller ikke sådan ud. Og skud den der vej der. Står en der. 19. Du er... Ej, jeg misser. Du må være så slidt. Jeg har set en... Ja, det er om bagved, så jeg. Kan vi ikke lige få webshooters nu? Det vil være perfekt. Der var en pump. Nej, det kunne vi ikke. Så må vi bruge det her til at starte med. Hvor skød du henne? Hvad er i træet der? Du er cracket. Der kan vi også tage med det her. Nej, det kan vi ikke, fordi den er på nedkøling. Så kan vi nu... Ikke med dig. Så har vi tre kills allerede. Men vi har desværre ikke fundet webshooters endnu. Der var en til, der skød. Du står der. 32 og 74. Kan altså laser rimelig godt, den der. Hvis du bare kigger frem. Nej. What? Hvor er du blevet af? Er du dernede? Så er du bare gået længere frem. Jeg kan høre en chest herop. Please, webshooters. Nej, men... Det der pixel kan vi få poppet. Så vi får full shield. Jeg ser en medmest hernede. Den vil jeg hellere have med. Du havde tilfældigvis ikke webshooters. Nej, desværre. Og der er flere skud den her vej her. Hvad sker der for, der så mange land hernede ved Frenzy? Tror du fighter henne? Det var et kill. Det var to kills. Nice. Heller ikke webshooters. Hvorfor er der ikke, der har fundet dem? Der er mere ODM gear. Så de der funderspears der. Og full 3, det har vi allerede. Altså, jeg satte ned til 500 også i normale game modes. Hvis jeg kan høre en test. Der har bare været webshooters. Nej. Hvor skal man så tænde at finde dem? Det er et meget godt spørgsmål. Men heldigvis så har vi det her ODM gear, så vi bare kan svinge os rundt. Og skud den der vej der. Så ved jeg godt, hvor vi skal hen. Der er også en lama. Og zup. Shotgun. Good. Og se den herop. Jeg skal lade. Det er akavet. Og lagmænd, den er derovre. Men jeg kan ikke bruge så mange masker på den, så... Det gør faktisk ikke, at den slipper væk. Du sidder der. Good. Ej, what? Hvordan har du så meget liv? Men fair nok, har du i hvert fald ikke mere. Og hvordan kan der være? Vi har fået 8 kills, men der er en eneste, der har haft de der webshooters. Altså, ret utroligt. Må det ikke, vi kan finde den herovre? Nej, jeg troede, det var dem, men så er det bare et andet mythic. Jeg kan høre en god chest. Det er et godt tegn. Men nej. Det var de heller ikke. Okay, det er næsten sikker på, at ja, det må næsten være over ved den der vault herovre ved Shattered Slabs. Det er ellers så kunne vi tage til Slappy Shores og købe dem, men der er bare sindssygt langt. Så jeg tror, vi tager til Shattered Slabs og håber, vi kan få vaulten. Eller bare finde dem inde i vaulten. Jeg ved ikke, kan man købe dem med dem her? Det er ikke sikkert. Det tror jeg ikke, så vi skal bare videre. Og Star Wars, der er altså også taget ud af spillet igen, så man kan ikke længere finde Star Wars lysvær. Selvom de var rimelig sjove, men de var virkelig også alt for gode. Især det røde lysvær, så nu kan man altså ikke længere få at tyre sten i hovedet. Og der loot derovre, og der ligger noget mythic, så det kan være vi heldige. Lad os se engang. Nej, så er det bare ODM gear igen. Men bossen er der død, men keycore ligger der stadig. Det ved jeg så ikke lige hvorfor, men vi skal i hvert fald ned og få med den vault. Og jeg har set andre, de fandt det bare sådan lige med det samme, de der webshooters. Der er vi altså ikke lige så heldige. Will please vault? Vi gør sådan der. Så er det næsten helt åbnet. Der er flere charges. Mythic pump. Den skal vi i hvert fald have. Lige snuppe alt det her guld her. Slip juice, dem vil jeg også bare gerne med. Sniperen kan vi da også godt tage. Nogle der fighter herovre. Hvor er det så henne? Jeg kan kun høre nogen, der skyder ekstremt meget. Hun lige her. Ramt hårdt. Ej, misset. Det var et kill. Hvor den anden hernede? Yep.
206 indkørelser. Ja, hun er blevet ramt af. Altså, hvis vi ikke finder de her webshooters der, så må vi jo pege et nyt game. Og så glæder jeg altså over ved. Hvis det er vi sjovt, så køber jeg dem med det samme. Hvis de er så svære her at finde. Jeg tror bare, det er mig, der er. Jeg er ekstremt uheldig. Og lad os prøve at holde øje en gang. Så vi kan finde webshootersene hernede. Hvis de bare ligger som jeg floor loot. Eller så kan vi også tage til øen derovre. God test, lad os se. Og noget spændende. Det gør vi ikke. Eller den der kan vi da tage. Den er bedre end blå. Nu kom så ODM gear. Ja, tak. Så kan vi svinge os efter nogen, hvis vi hører nogen, der har den. Synes godt, de kunne gøre sig lige spore noget. Ja, lidt mere. Hvad sker der for, at der er så mange gode chest der? Og lad os prøve at tage mod den der ø deroppe. Og zup, ind i riften. Hvad skal vi ellers bare på? Og der er allerede en, der har taget det her. Ja, okay. Der er der i hvert fald slapjuices her. Lad os slapjuice det. Og vi kan ikke engang poppe en. Jo, det kan vi godt. Tager vi en til med. To, der fighter dernede, ser det ud til. Har vi meget gerne ned. Og fyr. Og igen. Og en til gang. Åh. Ej, det er som så. Altså, den anden, der skyder. Der får lige en til slapjuice. Vi ramte hinanden. Så skal der poppe en til slapjuice. Nej, jeg tror jeg godt kunne nå poppe den. Jo, men det gør ikke noget, fordi... Men nu skal vi altså have fundet den der webshooter der. Der har vi Spider-Gwen. Jeg skal købe dem der, de er godt nok dyr, men... Altså, når jeg ikke kan finde dem normalt, så må vi jo... Jeg gør det på den her måde her. Og skal vi så fede med, efter at købe dem af hende, så kommer vi til at finde sindssygt mange af dem, der bare ligger på jorden. Sådan plejer det altid at være. Så hvis vi... Jeg kan høre en, der har dem. Det er så typisk. Så er der en der har dem. Hvis jeg kan ramme dem. Det går godt. Så nogenlunde. Så hvis vi... Jeg prøver at tage dem frem. Så jeg så svinger sådan der. Og så er der sådan en sindssygt fed animation, når man jeg giver slip. Og det føles sindssygt godt at jeg svinger sig i. Der er den nye, der skyder. Hvor skyder du så henne? Det er hernede. Og... Om 64. Død. Og der er også en herovre. Ej, der er cooldown. Jeg vil svinge mig op og... Jeg pumpe dig. Og du har en... Men hvad er det, der lyser sådan? Der er været snipers. Gør vi sådan der? Ej, så er der den der vejen. Og igen. Ej, du har også en. Altså, det er det, jeg siger. Du har alle dem bare. Den så meget godt. Yep. Du kunne ikke gøre så meget. Altså, der kunne vi have sparet 600 guld med den. Det gør vi så ikke. Den blev ved med at skyde. Au. Opa deroppe. Der vil jeg gerne svinge mig op. Og shotgun frem. Har jeg misset. Au. Au, what? Hvordan rammer du mig igennem der? Det giver seriøst ingen mening med den. Så kan vi da lige tage den her slapjuice her. Eller ikke slapjuice, den her vogn her. Om 33. 33 igen. Du crackede. Zup. Så er du også high ground. Det er så godt. Du er færdig. Jeg mener faktisk, der er en challenge på dem her, hvor man skal svinge sig 10 gange. Lad os lige prøve at se en gang. Så hvis vi åbner kortet, kan vi se her. Spider-Man. Jo, der 10 gange skal man svinge sig, inden man lander. Lad os lige prøve at forklare den. Det var 1, 2, 3, 4, 5. Jeg kan godt lande den, der tager den der med, hvis man... Okay. Åh, jeg var tæt på at lande. Så se en herovre. Så er det der. Og jeg tror, det var nok. Ja, det var det også. Og shotgun frem. Ej, så falder ned. Det går ind. Så skal vi os op. Ej, 79. Og du står igennem et floor, så jeg kunne bare skyde dig. Jeg tror, jeg havde gjort dig low nok, men... Ja, åbenbart ikke. Så tror jeg, vi går hen og... Jeg tager de nye Spider-Mans handsker her. Ja, webshooters. Sådan der, fordi de har 76, og de har altså 80 i alt fra start af. Det ved jeg ikke, om jeg fik sagt, men det har jeg i hvert fald sagt nu. Og vi kunne måske prøve at tage op til Bruce Bastion heroppe. Der er Vault. Så kan vi få en Mythic Shotgun. Det kommer til at hjælpe sindssygt meget på de fede kælds, vi kan få, når vi giver stik på de her webshooters. Så når vi skal tage vores pump frem sådan der i luften. Åh, der er en ind i Vaulten allerede. Lad os prøve at snige os ind. Jeg har set dig. Jeg ved godt, du står lige bagved der. Jeg kan prøve at svinge mig ind. Lad os prøve det. Ej. Så meget godt. Det var nok. Hvad havde du? Havde du Mythic en? Det tror jeg, du havde. Hold op. Fik vi da altså. Jeg tager med en grøn en. Meget lækkert med alt det guld, man får. Så har vi næsten fuld guld igen. Ej, du har poppet en slapjuice. Så vi har kun en af dem. Der kommer en. Jeg har set dig. Jeg er lige herude. Hvor forløber du? Hvor skal du hen? Du ramte rigtig hårdt. Farvel med dig. Åh, der var en. Okay. Altså, jeg
kommer for 207. Jeg skulle lige til at sige, det der det er altså en rimelig god spiller, fordi er du gal, han har styr på piece-control, alt det der på edits og builds, men er ikke godt nok, fordi ja, vi fik ham altså takket være den her mythic pump. Det er altså derfor, man skal jeg gå hen og tage den. Det var kun 46. Procenten har lidt flere. Jeg kan godt love jer for, at den var han ikke helt tilfreds over, men ja, sådan er det. Og yeah, vi skal bare afsted. Se om vi kan finde nogle flere fejl. Stadig 17 andre tilbage. Vi har 8 kills. Og den der loot island der vil jeg meget gerne op. Så kan vi få overclock pulse rifle. Hvor er der en derovre? Nej, så falder ned den der. Jeg vil gerne op igen. Og nu har vi cooldown på 11 sekunder og 10 sekunder. Så jeg venter altså lige med at flyve. Selvom jeg kunne godt laser dig. Og nej, så er der en, der skyder mod bagfra. Nej, så tæt på. Hvor skal du hen? Jeg rammer næsten ikke. Det kan være, han tog op til Loot Island. Ja, det gjorde du også. Jeg skal poppe til en slipjuice. Og det er med det samme. Den sad rigtig godt. Hej, hvad laver du? Du er død nu. Vent og se. Ja, det skal man altså passe virkelig meget på med. Det kan hurtigt gå galt. Så lad os få taget det her flag her i en fart. Og det nærmer sig toppen. Prøver bare den her slipjuice her. Nej, jeg tror faktisk, vi beholder den. Og så tager vi tre slipjuices med. Hvis man kan det, det tror jeg godt, man kan. Ja, det kan man godt. Og overclock pulse rifle. Ja, tak. Okay, hør nogen, der skyder hernede. Herover et eller andet sted. Ja, det der. Okay, vi gør noget satset. Det er virkelig våget, som man lige kunne se, fordi man kan nemt dø til fall damage, hvis man bliver skudt ud af dem. Og shotgun frem. Ej, jeg missede. Jo. Og hvis du gør så op i træet, prøver jeg igen. Hvor er du henne? Kom så. Ej, jeg misser. Jeg skal altså blive lidt bedre til at ramme, når jeg falder ned fra himlen. Det kan jo være, fordi mit aim ikke er helt varmt endnu. Der er en, der skyder derovre. Nu er det næste offer. Så kommer op i træet. Giver slip. Der ramte jeg sig igen meget godt. Desværre ikke et one pump. Det kunne altså se et fedt ud. Og hvor døde vores lille ven, der faldt ned fra toppen med Spider-Mans? Det er hernede. Har du noget spændende? Den har 61. Det er lidt flere end vores, så den tager vi. Jeg tror også bare, vi popper den her slipjuice her, så tager vi 5 minis med. Nede på der kun er 6 andre tilbage. Vi har 12 kills. Og hvor er de 6 andre så henne? Der er måske en op på toppen deroppe. Så lad os prøve at tage det op. Åh, det ser ikke sådan ud. Der er rimelig tom deroppe. Der er i hvert fald en god udsigt. Jeg kan se skud. Nu er vi nede ved Brutal Bastion. Lad os tage derned. Du var lige der. Du er ret færdig nu. Er du åben? Vil du selv gøre det? Eller skal jeg gøre det? Så gør vi det bare. Hej, misset. Der er nogle af dem, de altså er flink nok til at åbne sådan der. Selvom man står heroppe og jeg kigger på dem med en shotgun. Okay. Nede på der kun er 3 tilbage nu. Hvor er den der? Du ramte for 21. Ramte rimelig hårdt nu. Yep. Hvad sker det for det der skud, der du lavede? Du kiggede bare sådan. Men fair nok, så er der 2 andre tilbage. Der kommer en zone. Den havde jeg ikke lagt mærke til. Men heldigvis har vi webshooters. Så er der kun en tilbage. Og du dernede? Der skal altså svinges med de her webshooters nu. Jeg skal have det sidste kill, hvor jeg falder ned fra dem her. Lad os prøve en gang. 92. Prøv altså lige en til gang. Så. Svinger os. Hvad er du gået indenfor? Du lige der. Altså, det var fra webshooters af. Godt nok indenfor, men det gør det bestemt ikke nemmere. Og hvad synes du om den her Spider-Man-opdatering? Skriv ned i kommentarfeltet. Husk at give videoen et kæmpe stort like. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.